Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. I morgen klokken 9.25 er der en demonstration mod den nye fraværsbekendtgørelse. Det er Svendborg Handelsgymnasium. Og nu har jeg Philip Løfberg, der er student på 3.G, businesslinjen i studiet. Godmorgen og velkommen til. Jo, tak. Vi skal snakke meget mere om, hvad der kommer til at ske. Men kan du ikke lige starte for folk, der måske ikke lige har fulgt med, fortælle den her fraværsbekendtgørelse, der kom i oktober måned. Hvad er det, I er utilfreds med ved den? Jamen altså, hele essensen med den nye fraværsreform er jo, at man får 100% fravær for 5 minutters udeblivelse. Og vi synes, at det nye system er langt så fleksibelt, som det gamle system var. Og som udgangspunkt, så synes vi egentlig også, at det gamle system det fungerede helt fint. Og det kan man også se på statistikkerne. Altså fraværsprocenten i gennemsnit på landsplan har været faldende med 8,7%. Så som udgangspunkt, så var vi meget tilfredse med det gamle system. Men altså, det er jo en ny registrering, og noget af det, som jeg forstår, I hænger jer ved, det er det her med, at hvis man bare kommer 5 minutter for sent, så tæller det for hele lektionen. Ja. Ja, altså, hvad det hedder, som udgangspunkt, så er fraværsregistreringen jo sat i verden for at registrere, hvor lang tid eleverne som udgangspunkt har været i skole, og ikke været i skole for den sags skyld, så man kan hjælpe eleverne, og så kan man bruge det til at sammenligne på landsplan, og måske endda på verdensplan med elever, hvor meget de har været studieaktive. Og med den nye fraværsregistrering, så giver den misvisende billede, fordi man får 100% fravær for 5 minutters udeblivelse, så den er ikke længere repræsentativ for, hvor lang tid eleverne i realiteten har været i skole. Hvordan synes du så, det skulle være? Jamen altså, jeg synes jo som udgangspunkt, det gamle system, det var helt fint. Det, der var ulempen med det gamle system, det var, at man ikke var konsekvent nok. Og det er derfor, at politikerne de så synes, at nu skulle vi sætte noget nyt i gang. Altså konsekvenser, hvis folk havde højt fravær, så kunne man ikke noget ved det, eller hvordan forstår du det? Altså, hvad hedder elever, de kunne rest væk komme op på 20-25%, og der skulle konsekvensen jo være enten udsmidelse, eller så det nye tilsæt, som jeg i øvrigt er stor tilhænger af, at man egentlig lige så stille og roligt begynder at fjerne SU'en, fordi SU'en den får man som sagt for at gå i skole. Det er jo ikke kun jer elever, der synes, at det er nogle ikke helt så smarte regler. Der er også en del skolelærer rundt omkring, ja. Med gymnasielærernes forening har også ud at sige, at de må heller ikke synes, det er verdens bedste idé. Og det er jo altså det, I demonstrerer imod i morgen kl. 9.25 starter det. Vi skal tale lidt mere om, hvad demonstrationen går ud på her lige om lidt. Men først god musik fra Bryson til Rihanna og DJ Khaled. Another one. Her til morgen handler det om Svendborg Handelsgymnasium, der i morgen har arrangeret demonstration. Det er for at gøre opmærksom på utilfredsheden med den nye fraværsreform. Her i studiet har jeg besøg af 3.G'er fra businesslinjen. Det er dig, Philip Løfberg. Og jeg ved, du har sådan, de sidste dage haft fået god erfaring med at komme rundt og præsentere budskabet, for du har været talsmand rundt i alle klasserne. Ja, vi har været rundt i de forskellige klasser, og vi har egentlig også haft debatteret meget på elevrådsmøder, både kun på vores skole, men også inddraget HTX, altså vores tekniske gymnasie. Så der er blevet udvekslet et par ord, for at sige det mildt. Og i morgen, ja, det hele starter kl. 9.25 i Svendborg Vest. Ja, præcis. Der møder vi op i Svendborg Vest, og så har vi egentlig tænkt os at gå op på skolen og lave en sit-down, hvor vi egentlig aflyser modul. Ja. Og der kan vi på nuværende tidspunkt allerede sige, at lærerne er pænt utilfredse, fordi de havde vist lagt planer. Men sådan er det. Det er jo en del af vores almindelige dannelse, at vi deltager politisk og prøver at forme den politik, som ligesom kommer til at påvirke os. Og derigennem, der søger vi så at ændre et budskab ved at lave en sit-down for at vise vores utilfredse med den nye reform. Nu her sidste uge, da Svendborg Gymnasium havde noget lignende, der var de jo så heldige, at TV-avisen lige kom forbi, og det blev jo til en landsnyhed. Hvad forventer I af jeres optrin? Jamen altså, vi har som sagt prøvet at søge så bredt medie som overhovedet muligt for at udforme og videregive vores budskab og vores utilfredshed. Så vi har egentlig i elevrådet og også elevrådet på HTX haft søgt så mange medier, vi overhovedet kunne komme i kontakt med for at videregive det her budskab. Og vi er rigtig glade for, at du er på besøg her til morgen, og jeg ved, du også har en opfordring til andre unge på Sydfyn. Det skal vi tale lidt mere om her lige om et øjeblik. For nu er klokken blevet 7:15, og her er der god musik fra Calvin Harris og Dua Lipa. Her er One Kiss. Jeg besøger her i studiet fra Svendborg Handelsgymnasium. Det er Philip Løfberg, der er jo altså i studiet for at fortælle mere om demonstrationen i morgen mod fraværsreformen, der trådte i kraft her i midten af oktober måned. Vi skal måske lige få nylyt at sige, at det er jo egentlig ikke som sådan princippet i, at man skal have en note for sit fravær, men det er mangel på fleksibilitet i systemet, du klager over. Ja. Altså, det er meget vigtigt at sætte fokus på, at eleverne selvfølgelig skal komme til tiden. Og det er jo irrelevant, om de går på en ungdomsuddannelse, en videregående uddannelse, eller om de går i folkeskole. Selvfølgelig skal man komme til tiden. Men selve fleksibiliteten i det gamle system, det var langt bedre. Altså, man kan selvfølgelig ikke
garantere, at der ikke er en folk, der kører ind i dig, eller hvad det hedder, du punkterer i bilen, eller diverse ting og sager. Og der var det gamle system altså langt mere fleksibelt. Så er der jo det her med, hvor beslutningerne bliver taget, og det her ved jeg, det er mest et opråb mod Christiansborg, fordi ja. Jeres egen rektor har I egentlig ikke lyst til at presse ud og skulle forsvare de her regler. Jamen altså, vores rektor, han søger jo, at vi som elever skal være så politisk engageret som overhovedet muligt. Men jeg synes jo, at det er på Christiansborg, at den er gået galt. Jeg synes, det er spild ressourcer, at man som udgangspunkt går ud og ødelægger ting, som egentlig fungerede i forvejen. Retningslinjerne de var jo ret klare for den gamle fraværsreform. Problemet var bare, at man ikke eksekverede den nok. Når man nåede op på 20%, så fik eleverne restvægt lov til at gå videre, og de fik måske en fraværssamtale eller to, og så overlevede de måske. Så i stedet for at stramme reglerne, skulle man måske bare sørge for, at de blev fuldt? Det synes jeg. I sidste ende, så kommer vi også ud til at bruge nogle ressourcer, som egentlig kunne være brugt andre steder på vores skole. Det er jo ikke så lang tid siden, at statsministeren var på besøg på Svendborg Erhvervsskole. Det er et par uger siden. Det var et meget, meget positivt besøg. Jeg ved ikke, om man lytter med her til morgen, men det kan man jo ikke udelukke. Hvis nu du har politikernes ører, hvad er det, du vil sige til dem? Hvad er kommunikationen til dem? Jamen altså, vi opfordrer dem jo til at overveje det politiske tiltag, som de nu har ført ud i verden, og så overveje de konsekvenser, det medfører. Og så synes jeg jo egentlig, at man skulle lade være med at bruge tid på ting, som egentlig fungerer fint. Altså, spild nu, eller brug nu ressourcerne på de rigtige punkter, i stedet for at spilde dem væk. Philip Løfberg fra Svendborg Handelsgymnasium, tusind tak, fordi du kom og fortalte mere om det. Så er det altså i morgen, og klokken bliver 9:25, at man mødes ved Svendborg Vest. Held og lykke. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.